Standing by is number 32 and Langgaard. Philip Lever, som vi har på banen, har, selvom han kommer fra Australien, gjort det godt rundt omkring i Europa i år. Philip har startet i Brixtorf, i Arezzo og i Sudvolde. Det er blevet til placeringer i unghesteklasser, i 130 cm klasser, og det er blevet til Grand Prix deltagelse her i Ryder Cup og i Gent og i Arezzo.